Nu glæder vi os til at vise dig MPS-støtten på Pacer og Dynamic Pacer. Hvis du ser, så er det en type støtte, hvor du har sattel, du har en type bendele, og du har også en støtte for kroppen. Her kan du trykke på de hvide knappene igen, og hvis du trykker på nederste knappen, så kan du hæve hele støtten op og ned, som du måtte ønske det i forhold til bruker. Det gøres veldig enkelt, og der er en vis modstand i, så du kan få hjælp, når du skal løfte den op. Du skal ikke bære hele tyngden her selv. Hvis du ser på den knappen over, så er det muligt at stille vinklen på hele sætet her. Det er veldig gunstigt. Mange, som skal op og gå i det produktet her, vil have en vinkel, som er vinklet noget fremover, for let at komme i gang med gåfunktionen. Derfor er det svært gunstigt, at den er så enkelt at stille i vinkel, som det den er. Hvis du går videre over, så er der en spark der. Hvad er den til? Jo, her kan du skyve sætenheden fremover og bagover. Og det er vigtigt at prøve at se de her funktionerne sammen med kropsstøtten på toppen eventuelt. Fordi her kan du stille det i forhold til hverandre for at give optimal udgangspunkt for god gangfunktion. Så har vi en knap her. Hvis du trykker på den, så kan du tage den af. Og du kan også skyve den op og ned i højde, som du måtte ønske. Og her har vi en. Hvis du trykker på den, så kan du altså dra også støtten fremover og bagover i forhold til sætepartiet. Vi har fået nogle spørgsmål om man må gå den vej ind i Pacer. Og svaret er nej. Du kan også sny hele sætenheden, slik at du går andre vejen. Der går du altså med den åbne fronten først. Og der har vi haft flere eksempler på også barn og unge brukere, som har kunnet sparke lidt fodbold, bruge ballen ind i en korridor, og på den måde få lidt mere gøy ud af en type gåtræning.